I dag skal vi snakke om simple vækstmodeller. Øhm, simple vækstmodeller, øh, ja, hvis vi vender tilbage til det der med at samtidig, så er det altså nemmere at behandle og modellere elementer i virkeligheden ved at tage udgangspunkt i væksthastigheden, det vil sige, hvordan systemet udvikler sig over tid. Og i matematik er væksthastighed altså knyttet til differentialkrocenten i mærke for differentielle funktioner. Så det simple system er et system, hvor væksthastigheden er konstant, det vil sige, at den vokser med det samme hele tiden det vil sige, at y mærke her er lige med k. Og det opfyldes af alle de her lineære funktioner, fordi at f(x) altså alle lineære funktioner på formen ax plus b, fordi de differentieret bare giver en konstant. Så hvis y mærke er lige med k, så er løsningen en af funktion. hvis der er, man regner i GeoGebra, hvor der så står beregne ODE, og så altså kan man skrive y mærke lige med, hvis man ikke skriver y mærke lige med, så, så tænker den, at, at y mærke er lige med det, man skriver. Her. Så vi mærker lige med en konstant, og så svarer den altså en lignende funktion med hændingsfunktionen k, den der k, og en konstant der som, Så det er jo en fuldstændig løsning den her. Har man et punkt, så vil man bestemme øh, den her konstant og få den partikulære løsning. Øh, hvis man i stedet for har et system, hvor alle elementerne indgår i en reproduktion, f.eks. robotter, der bygger robotter, så vil populationen af systemet vokse med en andel af populationen per tid. Det vil sige en proportionalitet mellem populationens størrelse og dens vækst. Øh, ligesom at rentebeløbet, den mængde man får rente, at øh, størrelsen af, hvor mange renter man får, er proportionalt med det beløb, man har stående på kontoen. Øh, så i det her tilfælde, der er differentialquotienten, altså y-mærket, den er lige med k gange f af x, eller y-mærket lige med k gange y. Øh, og det vil vi ved, før en... Øh, det vil medføre en eksponentiel funktion, som vi skal se tidligere senere, og så skal vi også se på øh, en linært aftagende væksthastighed, hvor væksten gradvist aftager linært. Og det her vil så se her, hvor er mærket det her, og der har vi så en eller anden konstant, som er det, der er start øh, hastigheden, og så aftager den gradvist øh, den afstand, eller den hastighed. Og det ser også sådan her ud. Øh, og det kunne fx være afkøling af kaffe, eller Øh, ja, eller øh, hvad hedder det, den temperatur, som et, et, øh, et, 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 lig af et eller andet dyr, for eksempel eller et menneske for den sags afkøler efter øh, den tid, der er gået efter det, det døde, ikke? så vil det afkøles fra kropstemperaturen, vil så være der, hvor den var, og så vil det så afkøles stille og roligt afhængig af, hvad omgivelsens temperatur er. Men det gælder så også, det der hedder Newtons afkølingslov. Øh, den bliver brugt til mange ting. Men vi skal, vi skal kigge på nogle af de her ting. Vi skal kigge på den proportionale væksthastighed. Så det vil sige, at sætning 2.5.1 i bogen her, siger, at alle differentiallinjer på formen, vi mærker lige med k gange y, altså en proportionalitet mellem væksthastigheden og funktionsværdien, øh, altså f mærke x lige med k gange f af x, har den fuldstændige løsning c gange e opløftet i k gange x. Og det svarer jo så fint til det her begreb om eksponentiel vækst, som noget, der vokser hurtigere og hurtigere. Vi husker blot eksponentiel vækst, altså når væksthastigheden vokser linært eller proportionalt. Ikke? Så vi anvender altså panserformen, når vi skal bevise, at det her det er sandt. Og der giver altså, at panserformen den bruger vi jo til de her linære førsteordens differentialligninger på den her form. Og vores differentialligning det hedder jo det her. Så det skal vi altså omskrive til at være på en eller anden form af det her. det gør vi altså ved at trække k gange y om, fra på begge sider. Og så har vi det her udtryk. Og så ligner det jo det her udtryk, hvor a x er lige med minus k, og b af x er 0. Så det er det, er det vi har her. Så ax er minus k, og b af x er 0. Den fuldstændige løsning øh, kan vi altså finde med den her panserformel, som ser sådan her ud. Øh, og der er vores store a af x, altså det er stamfunktionen til a x, der var minus k, så store ax er minus k gange x og så sætter vi det ind i vores panserformen. Her k gange x står der heroppe, og her b er 0. Så hele det her... Nej, nu kan jeg ikke markere, det. nej. Ah. Øh. Gammel problem. Irriterende. Jeg skal lige klippe det her ud, for lige nu så står det inde under integrationen. Så og så kan jeg ikke markere det selvstændigt sådan der. Så hele det her den der, det, det hele det her led, det bliver 0, fordi der står 0 der. Så det, der bliver tilbage, det er det her. Øhm, og det er jo så det, der er løsningen. Hvis der man kunne se det for den her. Så, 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 så. løsningen er altså en konstant gange med e opløftet kx. Og det her øh, er jo også en eksponentiel funktion, hvor... Øh, en eksponentiel funktion, som I husker det, så hedder det jo b gange a opløftet x. -te. Og det øh, gælder stadigvæk... Øh, i den forstand, at E opløstet K er lige med A. så, har, er de to det samme, ikke? og B her, fordi det er det, vi minder med C. Så det er bevis for øh, den løsningsform. Så skal vi tage en lineær aftagende. Øh, aftagende væksthastighed, så er væksthastigheden y mærke, altså lige med en konstant minus en lineært aftagende funktionsafhængighed af y, ikke? Øhm, så væksthastigheden den aftager linært her y lige med B minus AY øhm, Det er altså udviklinger der først udvikler sig hurtigt Og så efterhånden langsommere og langsommere Så ved at løse differentialligningen her Så kan vi se at vi får den her funktion Og det ser jo lidt rodet ud Men hvis der, at man lige skærer A fra her Så står der i virkeligheden B divideret med A herfra Og så står der plus C gange E opløftet i minus AX Altså det, der står her. Så vi altså vi ser, at der er tale om en funktion, der aftager eksponentielt, hvis a er positiv og c er positiv mod en konstant. Så det kan vi altså se. Det kunne fx være temperaturen af kaffe mod stuetemperaturen her. Øh, man kunne også have, hvis c var øh, mindre end 0, c var negativ, så ville vi have en funktion, der voksede op mod en konstant. Det kunne fx være øh, temperaturen af en steg i ovnen. Øh, eller et eller andet der ligger og bliver varmet op Yes Så differentialligninger Der har den her form Hvor A ikke er 0 øh, Har den fuldstændig løsning Der ser sådan her ud Og det kan vi se derfor A ikke må være 0 Fordi så står der 0 dernede under Det vil være en rod øh, Det har altså en fuldstændig løsning Der ser sådan her ud Hvor C er altså bare et eller andet konstant øh, A og B er tal der indgår i differentialligningen Her og her så ser jeg en konstant, der dukker op, og det er det, der adskiller den fuldstændige løsning fra partikulære løsninger. Ikke? Beviset. Vi har vores differentialligning her og her. Den omskriver vi til den her form øh, ved at lægge AY til på begge sider. Og så kan vi igen bruge panserformen. Den passer med panserformen, hvor A af x er lige med konstanten af og b af x er lige med konstanten b. stammefunktionen øh, stamfunktionen til a af x, som er bare lige med ja den bliver bare a af x. Øh, så vi kan skrive op her, der er panselformen skrevet op, sådan udenbart, så sætter vi ind i den. e opløftet i minus a x, integreret af b gange e opløftet i a x, dx plus c gange e opløftet i minus a x. Øh, når vi integrerer det, b er en konstant, den kan vi bare flytte udenfor, den her b er en konstant, den bare flytte udenfor, e er opløftet i ax, integreret og giver 1 over a, gange e opløftet i ax. Det her sidste sker der ikke noget med. Så det der sker her, det er, at de der to, den her, den her, går ud med den her, de to gange sammen giver et ettal, så står der B over A tilbage, altså B gange en anden del, det er det samme som B divideret med A, tilbage, og så står der den sidste del her, det sidste led. Så det er det, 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 der er beviset ved den. Det var det hele.